Hey guys, velkommen til Musikteater-vlog 2025. I dag der er det onsdag den 20. august, og vi har sådan noget infomøde, hvor vi får at vide, hvilket tema der bliver i år. Sidste år var vildt fedt. Temaet det var engelske sange fra 70'erne. I år der håber jeg, at det bliver danske sange fra 90'erne eller 0'erne. Og i år er det rammen for musikken, det er dansk. I dag er det den 8. september, og Naja og jeg skal til møde på skolen, fordi vi skal finde ud af, hvilken rolle jeg har fået i musikteater. Okay, det er sindssygt lang tid siden, jeg har fået opdateret jer omkring alt det musikteater. Og jeg kan forestille mig, at Naja, hun har glemt alt om den her vlog, for vi har ikke snakket om den. Jeg har lige stået op i dag, det er fredag. Den 26. september. Og jeg har fået min rolle, og det ved jeg ikke, hvad jeg fortæller om. Jeg har fået rollen, så Frøken Mortensen, som er den her super sur lærer. Så det er perfekt til mig. Og jeg glæder mig så meget til at skulle vise det, når den gang er færdig. Nu tror jeg, vi har øvet i 2 eller 3 uger, og vi har vores første øveweekend nu. Og jeg tænkte simpelthen i dag, fordi at jeg har lidt godt tid i dag, fordi jeg først skal møde senere i dag. Vi skal først møde klokken 9. Så tænkte jeg, nu vil jeg gøre mig bare den mindste smule lidt klar i dag, så jeg ikke ligner en kartoffel, der er råden. That's fuck interesting. Ja, vi vlogger i dag. Vi vlogger musikteater. Hej hej. Hej hej. Det er hvad? Mig fra Berlin. Det er hende fra Berlin. Nej. Ej, what? What? I knew I had seen her before. I dag er det lørdag den 25. oktober, og vi har øveweekend. Jeg dansede fra 2 til 10 i går, så jeg er fuldstændig smadret i kroppen. I dag bliver en lidt mere stille og rolig dag. Vi har allerførste teknisk prøve, så det er der, hvor vi ligesom tager det hele langsomt og prøver det på scenen. Det bliver fucking spændende. Nu vil jeg tage over til Emilia, og så kører vi hen på skolen. Så vi er fandme kommet til Aarhus. Ja, igen i dag. Igen. Og Emmy, hvad skal du i dag? Jeg tror, jeg skal have styr på, at det fik jeg på godt musik i går, så jeg gik hjem. Så, men jeg tror, vi skal lade på scenen i dag, og jeg tror, vi skal øve med musik. Og jeg tror altså, at danserne kommer på, fordi vi skal... Maybe, fordi she talked about vores dejlige drama. Lærer, at vi bliver nødt til at lige finde ud af, hvordan det skal stå i forhold til de forskellige ting. Ja. Og det skulle vi tage i morgen, så det er dag. Så det tror jeg skal. Very nice. Very nice. Ja, very nice. Fordi de har en eller anden dans. Ben er det, så det er den dans. Midt i en scene, hvor at scenen er fyldt med rekvisitter. Så for sig sådan venner, nu kører vi første gennemspilling. Glæder jer. I laver blok. Hej. Hej. Så er vi med skuespiller-crew. Når der sidder tape på scenen, så er det meningen. Der sidder mennesker under her. Jeg bliver super skrækket. Nå, shit. Også dig, du sidder også derunder. Ja, det gør jeg. Ja. Så er de 2 fra Berlin der. That ass. Oh, shake it till you make it, baby.
forbudt. Bag os til venstre har vi Pia. I dag der er det den 29. oktober, og vi har været normalt onsdagsøver, og så har vi sidste øveweekend den her weekend. Hvad fuck foregår der? Jeg ved det ikke. Hvad for en dag er det i dag? 29. Er det den 29. i dag? Oktober? Ja. Det er det også. Og det er sidste øvedag. Som er det? Øvedag. Ja, fordi... Nej, vi har det også tirsdag i næste uge. Ja, men det er jo ikke sådan, det er jo mere sammensætning gennemspilling. Ja, men det er også rigtigt. Men det er sidste sådan øvedag. Har vi ikke sådan Bundesliga-fri sådan tirsdag skoledag, fordi vi skal være i skole til kl. 22? Altså, vi får jo fri en time tidligere. Det gør de ikke. Jo, det bliver vi nødt til jo. Ja, faktisk. det er det. Ja, det er det. Vi skal være der kl. 2. Og jeg tror, det er altså skal jeg også have en time. I dag der er det den 31. oktober, Allehelgensaften, a.k.a. Halloween. Vi skal ikke ud og rasle i dag, vi skal nemlig til øveweekend. Og i dag der har vi gennemspilning med lyd. Der kommer en lydmand ud med nogle microparts. Og ja, så tror jeg bare, at vi kører gennemspilling i kostymer. Det er fandme fedt. Det meste af det tøj, jeg skal på, det ligger allerede på skolen, men jeg har lige pakket det sidste i en Bilka-pose. Og så har jeg også noget af det på. Jeg kommer lige i tanke om, at vi ikke rigtig har fortalt så meget om selve forestillingen. Det er et stykke, som vores dramalærer Mette har skrevet. Det hedder Fra blå bog til nye hofter, og handler om en klassereunion, som foregår 50 år efter en klasse, hvis er stoppet på tror jeg. Jeg er danser, og jeg er med i åbningsnummeret, som er Genstart af Patina. Og så er jeg med i Nærmest Lykkelig af TV2. Så er jeg med i Kom tilbage nu af Danseorkestret. Så jeg sætter min hat, som jeg vil, af Daimi. Daimi, er det ikke det, hun hedder? Queen, elsker hende. Og så afslutningsnummeret, som alle er med i. En af sådan hovedkonflikterne, det er, at der bliver stjålet en kanin. Og den skal jeg stjæle, imens jeg selv er en kanin. Det er lidt specielt. Onsdag aften, der kommer mine parents og min mormor og min onkel. Så det bliver fucking hygge. Og de andre dage, torsdag og fredag, der er det bare sådan elever fra skolen og nogle tidligere elever, tror jeg. Okay, jeg skal have en flaske vand med og en Faxe Kondi. Ja, så tror jeg kan holde nogenlunde. Og så får vi aftensmad på skolen. I 2001 overhalede antallet af mobilabonnementer antallet af fastnetabonnementer. Og sidste år, i 2024, begyndte TDC at udfase kobbernettet, og den endelige lukning af fastnettet forventes at ske i 2030. Smukt. På udbygget, der giver en fuck. Du kan være sikker på, at mit navn det aldrig kommer op. For os til venstre har vi Tove. Og ved siden af Tove har vi Bjarne. Og jeg, mine damer og herrer, er Bjarne. Siger til ham ned på knæ, og du er nærmest trækker på tid. Han siger okay, vi tænker så, at det vil være fint. Jeg er på gulvet, jeg er lige ved at tage pæk. Nej, det vil bordet, jeg er lige ved at tage pæk. Kommer jeg problem, bare fyr bare pæk. Jeg vil tænke så, at det vil være fint.
musikteater i dag. Jeg er så smadret, guys. It's not even funny. Oj. Oh my god. Vi er exclusive. Nu er vi i gang med at sætte lys. Ja, jeg har noget at sige til dem. Jeg kan faktisk ikke lide magte i dag, kan jeg. Sæt ikke med kostymer og sådan noget. Jeg synes, det er lidt stress. Nej, jeg stresser også over kaninkostymet. Ja. I don't like it. Jeg siger bare good luck to us. That's my line. Sidste dag inden premieren i morgen. Men vi skal lige starte med at have noget skole. Ja, på VIA. På VIA, så nu skal vi til VIA. Jeg skal købe dem. Tak for det. Okay, nu er vi på vej Fucking hjem, mand. Det har fandme været en hård dag, og vi har ikke fået filmet noget som helst, for det har bare været makspres. Og vi har haft 2 gennemspilninger, hvilket jo ikke burde være så meget. Nej. Men vi kom i gang kl. 17. Vi mødte ind 3 timer før, vi kom første gang sådan lidt over 17. Og så har vi så haft en 2 timers pause, som jeg egentlig måske godt kunne have sprunget. Det er løgn. Jeg kunne 100% godt have sprunget over. Så det der med, at vi er måske lidt smule træt af, at det er noget, som der kunne tage 5 timer, har taget 8. Altså. Ja, og vi skal mødes klokken 8 i morgen. Vitterligt om 9 timer skal vi være her igen. Ja. Og så har vi forestilling. Første forestilling 9:30. Og vi har 3 forestillinger i morgen. Og det bliver pres. Men vi har den bedste forestilling i morgen aften, for det er der alle vores venner og familie kommer. Så det er fedt. Godmorgen. I dag der er det onsdag, og vi har premiere. Nu skal vi lige gøre os lidt klar. Nej, hun kommer om 10 minutter. Jeg skal egentlig bare børste mine tænder, så er jeg sådan set klar. Og lige have samlet mine ting i en lille pose. Nu er vi herinde i Aarhus igen. Jeg har ikke ændret min negle. I går der sagde hun, at jeg skulle ændre min negle til røde. Det bliver en anden dag. Det bliver en anden dag. Især fordi, at i forgårs ændrer jeg den fra røde til blå, for det her tog alt mit røde af. Så nu har jeg dem her på. Og jeg tror ikke, jeg gider skifte. Altså, det er sådan en lille detalje, folk tænker ikke over det. Folk tænker ikke, det er ikke 70'er, det der. Jeg forstår ikke, fordi det er jo 70'er. Farver er meget sådan punkfarver var jo 70'er. Jeg ved godt, hun er måske ikke lige så meget 70'er. Men det kunne jo godt være, hun prøvede at gå i byen og score folk med min karakter. Ja, det kunne godt være jo. Vloggen. Hey, vloggen. Fuck, du er stilet. Pia, hun er klar to go. Lidt træt. Lidt ristet. Jeg vil virkelig gerne faktisk sove. Fedt check. Jeg mangler lige min røde sko. Jeg har taget blå hyggesokker på, fordi det er lidt også fedt. Hyggeligt. Mit hår det er currently in a state of hjelm, fordi det er så fucking stift. Hjelm? Ej, hvor lækkert. Ja, det er sådan rigtig stift sådan i kanten og sådan noget. Det er bare lækkert. Men vi kører bare. Vi er bare klar. Altså, ja. Så klar. Så for satan. Så for den dag. Hej. Så for satan. Vi har spillet 2 forestillinger, og vi så sådan noget. Ja, fucking smadret, men vi håber på, at vi kan komme hjem nu. Vi skal lige hjem et par timer, og så skal vi have forestilling igen i aften. Så er jo det er torsdag i dag. Det er torsdag i dag, og vi har haft 3 forestillinger nu sådan. En rigtig forestilling, altså fordi at vi har sagt, eller 2 af dem var generalprøver, men det var ikke generalprøver, for det var folk. Men det var sådan, at de kunne kalde den, vi havde i går aftes for premiere. Ja. Men i dag der har vi forestilling klokken 10 og klokken 12:15. Det betyder faktisk kun, at vi har en halv time mellem de 2 forestillinger næsten. Gør det ikke det?
Vi har en halv time mellem de to forestillinger. I går der havde vi en time mellem de to forestillinger. Det betyder også, at jeg har snackpacken med i dag, fordi det er noget, der bliver spist bag scenen, for vi kan nå det hele. Vi er lidt forsinket på grund af noget trafik, og fordi at vi kørte lidt senere, end hvad vi plejer, fordi vi simpelthen har været mega træt. Vi kom hjem tirsdag klokken 11 eller halv 12. Der omkring i hvert fald. Ja, og i går der var vi hjemme ved en 9-10-tiden eller sådan noget. Halv 10, tror jeg var hjemme. Så overall, så er man bare kommet vildt sent i seng. Ej, nu er nuttet. Og hvad hedder mig? Det er virkelig en kæmpe fornøjelse at arbejde sammen med jer. Tak for det. Ej, Blackhead! Jeg har slet ikke fået opdateret ham. Nej, det er ret langt.